Velkommen til Oscar Juleinspiration. I dag vil vi give nogle tips til, hvordan I får succes med jeres julemiddag. I dag skal vi lave andesteg med klassisk andesovs. Anden farserer vi med æbler og svisker, som vi krydrer med Oscar andebouillon og en lille smule peber. Det hele blandes godt og fyldes ind i anden. Anden er nu klar og skal i ovnen 2,5 time ved 150 grader. Når anden er stegt, hældes væden fra anden. Fongen skal nu stå 5 minutter, så fedten lægger sig på overfladen. Fedten skal nu fordeles i et tyndt lag på toppen. Fedten skal nu have lov til at suge melen og falde ned til bunds. Det overskydende fedt skummes af med en ske, og saucen er nu klar til videre tilberedning. Saucen koges nu op under omrøring. Saucen smages nu til. Mangler lidt saft og kraft, smager man til med lidt andebouillon. Salt og så en lille smule peber. Saucen er nu klar. Velbekomme og god fornøjelse.